Hej og velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. I dag der er jeg i Jylland, og det er juleferie, så vi skal se ud og fælde juletræet. Vi har aldrig sådan fældt juletræ, for vi har altid bare sådan hentet det på sådan en gård, der ligger tæt herpå. Nu skal vi bare flytte ud og fælde lidt for første gang. Jeg har lidt træt faktisk, fordi de er på døren. Så jeg kan lige ud til tøj på. Jeg har fået lidt ekstra tøj på, fordi jeg kom hjem til mor. Så nu skal jeg lige låne en strik af min søster og en vinterjakke, fordi mit åbenbart ikke var godt nok. Når man fryser, så skal man have ekstra tøj på. Ja. Jeg har også kun råbt dig et varmt fyld. Opdatering. En hurtig opdatering. Vi er nået til Voldum og skal fælde juletræet. Far, jeg synes, at Bumle skal have det der. Det er nuttet. Det er faktisk ulefisk. Jeg ved godt, det her er små, men det er flot. Jeg synes bare, det er meget lille. Det er sådan et mormor for plejer at købe. Jeg kan jo nå. Når jeg går sådan her, så er det loftehøjden. Og stjernen kommer hertil. Nej, det kommer ikke så. Okay. Og hvis det nu er symmetrisk. Jamen, så tager vi det. Jeg synes bare, at vi bare skulle have sådan lidt højere til loftet, så vil jeg gerne have det der. Vi har det. Nej, fordi, nu prøv at se her. Jeg har forklaret lignende også. Ah, det er så altså det vil jeg godt sige, det er mindre end det plejer. Det her? Ja, det er der, far. Ja, der var det. Fio. Ej, prøv at se, hvor fint det her. Prøv lige at se, hvor fint. Far er begyndt at fælde, han gider ikke mere nu. Ja, da, vi skal ikke finde. Nå, vi skal skulle filme det. Far, vent lige lidt, vi har ikke kameraerne. Det er mindre end det der hjemme, mor. Se, vi skal åbenbart have dårlig jul. Vi skal have verdens mindste juletræ. Jeg er faktisk skuffet. Så skal vi pynte juletræ. Kan du have været hængt på juletræ? Nej, du skal ligge med lille kæve. Vi er i gang med julebag. Jeg har lige fået i gang med havgrønskugler. De skal lige i køleskabet. Og mor er i gang med marcipan. Og hvad er du i gang med? Karameller. Hun laver karamell. Ej, det ligner altså sådan noget nu. Ja. Synes, der mangler en. Karamell! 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 Tak for det. Wow. Det er skønt. Men det har du ligesom aldrig været, Line. Nej, jeg tænker, jeg gider godt lige at stoppe det der. Ja, men jeg siger jo bare. Altså helt ærligt. Jeg prøver at slappe af. Du er helt oppe i dig selv, hvor du skal op og køre. Hvor du slet ikke skal være. Det er ikke sådan en lille lille. I forhold til det hele, hvor der var noget. Det er ikke sådan lidt. Okay, ikke sådan nogle ord lige. Jeg har lige fucking øllebrødsteg. Altså, vi har mange julekugler. Where is the yellow? Seriøst, skal vi lige ud og købe noget? Ja, det koster ingenting. Jeg har en sæk, af en sæk i Føtex i 100 kroner. Jeg mener det faktisk. Hej. Jeg elsker dig. Jeg sidder lige og kigger i vores bog fra Australien 2007. Og overvejer lige, hvor små og cute vi var. Babyer. Jeg elsker at se sådan noget her. Så lystrøjer jeg havde i. Det har jeg altid haft. Nå, men der var ikke nok julekugler, vi ved ikke lige, hvor de blev af. Vi skal lige have noget mad. Jeg tror, noget løbosteg eller sådan noget. Noget franskbrød. Og så skal vi... Hvorfor står jeg egentlig altid med min arm heroppe, når jeg vlogger? Og så skal vi ud og købe julekugler, tror jeg. Så vi lige kan få nogle nye. Jeg skal også lage noget godt. Sissy. Miss Lissy. Lugter lidt af sur. Gød. Er du en joke? Det var for at gøre vloggen sjov. Ja, det er så dejligt, jeg har lige været glad. Hvorfor er du så ondt mod mig? Jeg var, skulle lige så sige, at jeg elskede dig. Ej, Line, det var bare en joke. Det var ikke, for det var bare sjov. Jeg skulle lige da sige, at jeg elskede dig. Jeg skulle også til at sige, at jeg elskede dig. Så er der lige en mellem, er klar. Nej, for så kunne det bare det jo. Så var det satisfying. Hold den her. Hold den her igen. Nej! Hvad med en mandarin? Dog, det er da. Nå, vi skal ud og købe sandwich, fordi at vi skal i Tivoli i aften. Og så skal vi have sandwich med til aftensmad. Og så skal vi lige ud og købe julekugler også. Fordi at vi åbenbart ikke har nogen. Jeg ved ikke lige helt, for vi ikke har nogen lige pludselig. Men det skal vi ud og købe. Vi skal lige have hentet et par julegaver også, som jeg havde sendt herhjemme. Fordi det var til Mark, så han ikke opdagede det. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg optaget sidst, men vi er opvejende i Tivoli lige nu. Tivoli er lige sådan, ja. Og mødes med nogle venner og spise noget mad og bare sådan se julelys und so weiter. Hej! Halløj! Vi er kommet ind i Tivoli, og vi har lige mødt med The Friends. Ej, der er bare lys rundt i hele. Det er lidt flot. Hej! Hej!
Ej, det kan jeg ikke finde ud af. Det kan jeg ikke finde ud af. Så går jeg væk. Hej. Ja, så er du klar? Nej. Kan den komme tættere på? Hvad siger du? Kan den komme tættere på? Nej. Okay. Desværre. Men altså, du ryger ingen steder. Nej, det var væk. Altså, det er kun et par stykker. Og de dækker hele hospitalsregningen. Hvad med graven? Du smiler bare. Lige det kan ikke lide, du holder kameraet. Jeg har allerede lidt kvalm. Hold op. Hvor er det her højre? Og lige lidt mere højre. Jeg tror vi havde noget. Tak. Højre endnu. Ej, jeg overdriver. Jo, det kan jeg godt se nu. Vi er hjemme fra Tivoli igen, og vores venner der er faktisk taget med hjem, eller de kom nu kun, vi har taget den mindste af dem med hjem. De andre er ikke lige kommet. Vi er hjemme, og hun har lavet sådan noget karamel. Karamel, og det smager så godt. Saltkarmel. Smag. De er ikke så saltet, men... Mmm. Er de gode? Jo. Det smager rigtigt. Det smager rigtigt. Mmm. De er faktisk rigtig gode. Og så skal jeg pakke dem ind i cellofan. Hvorfor? De er som små, søde karameller. Jeg tænkte lige at slutte blokken af her, det var... Ja. Jeg tænker lige at slutte blokken af her. Vi sad bare lige og hyggede og snakkede. Og nu er de lige taget hjem. Det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!